Hej og velkommen til Vandløse TV her i sæsonoptakten med cheftræner Jesper Holt, hvor vi lige skal have lidt status om førsteholdstruppen og vores forventninger fremadrettet her i Vandløse IF. Og Jesper, der står en ny turnering fra døren her til på søndag, hvor vi tager til Slagelse. Hvad er det for en følelse, du står med her med en halv uge til sæsonpremieren? Jamen som altid, så glæder man sig til at komme i gang igen. Den har heldigvis ikke været så lang. Det er en pause, og med det resultat, vi viste sidste år, så er det klart, at vi vil gerne ud og vise, at vi stadigvæk kan være med, som vi viste i den første sæson i anden division. Nu er det så heller ingen hemmelighed, det har vi også kunne se på hjemmesiden, at der er nogen, der har forladt os. Vi har jo nærmest mistet et halvt forsvar. Mikkel Rorslev er færdig. Alexander Sjærlund stopper, og BB tager til Sydkorea efter de to første kampe. Hvad er det for nogle udfordringer, det stiller dig over for, at der er så mange, som har så relativt mange minutter i sidste sæson i benet, som ikke er her mere? Jamen, det er klart en udfordring. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Især tabet af Mikkel Rorslev. Det er svært at erstatte. Mikkel er venstrebenet og en offensiv bak, som også defensivt gjorde en forskel. Ikke? Han bliver svært at erstatte. Og det samme med BV. Ham har vi heldigvis med i de første par kampe her, og det har vi valgt at sige, det bliver vi simpelthen nødt til for ligesom at skabe lidt stabilitet omkring dem, der er der. Derudover så har Emil gjort det særdeles godt på venstre bak, og det er højst sandsynligt også ham, der kommer til at fortsætte der. Med Alexander, der er det sådan lidt anderledes. Ikke? Han er jo kommet ind, og han er vandløse dreng, men det er super ærgerligt at miste en af vores egne, ikke? Især så unge dreng, som nåede at komme ind omkring holdet og fik en masse kamp. Der er så op til sæsonen hentet Oscar Vrå i Hillerød. For dem, der ikke kender ham, hvad skal vi forvente af ham? Er han en central, eller skal han ud og dække, også kunne dække af på venstre bakken? Hvad er han for en type, Oscar Vrå? Jamen, jeg ser Oscar Vrå som en utrolig hvad skal man sige, stærk forsvarsspiller, som måske er bedre rent spilmæssigt end på fysikken som BV her, ikke? Han minder meget om Johansen i spilforståelsen, og så har han også den fordel, han er venstrebenet. En anden fordel, han også har, er, at man kan smide ham op foran, hvor han især i Danmarks serien har scoret rigtig mange mål, når han er blevet taget op som angriber. Så rykker vi lidt længere frem på banen. Der er også kommet en ny spiller fra Marienlyst, en Simon Hoves. Hvad skal vi forvente ham? Hvad er han for en type? Jeg bemærker jo, at både Oscar Vrå og Simon Hoves er overgang henholdsvis, hvis jeg ikke husker helt galt, 93-95. Er det også et bevidst valg, at de nye skal komme ind med noget alder og noget erfaring bag sig? Men tilbage til Simon, hvad er han for en type? Ja, men Simon er en typisk central midtbanespiller, som har et defensivt udgangspunkt, men som også sagtens kan spille med frem af banen. Viste han i en af vores træningskampe også, hvor han fik scoret. Han har ikke været med så længe, så han skal lige helt ind omkring holdet, men jeg er sikker på, at han i løbet af nogle uger, så kan han komme rigtig meget ind omkring startelveren også. Den sidste? Nytilkommende i hvert fald, Simon Pedersen, ung spiller op foran, har vist spillet U19 ude i Lyngby. Hvilke forventninger er der til ham? Er det en til direkte til startopstillingen, som skal gå ind og banke kassen ind, eller skal han stadigvæk nurses lidt? Nej, Simon skal på ingen måde nurses. Han har en rigtig, rigtig god skoling for Lyngby, og valgte faktisk rigtig tidligt sidste år at ringe herud og spørge, om han ikke må komme til, fordi han gerne ville finde en klub at spille i. Og det er vi så super glade for, at han har valgt at vælge Vandløse. Han var et smut i AB og kig, men valgte os til, og det er vi super glade for. Altså, Simon er en angriber, som er rigtig god uden bolden, men han har også en rigtig god placeringsevne i feltet, samtidig med, at hans spark er meget præcist. Det er en god fordel for en angriber, kan jeg sige. Ja, det er det i den grad. Og Simon kan meget, meget hurtigt komme ind omkring det her hold, det er slet ikke nogen tvivl om. Så er det jo heller ingen hemmelighed, at vi havde en fremragende sæson sidste år med oprykningsspil. Der må vel også dig og dine assistenter og Mads Thore imellem have været en eller anden form for målsætning omkring den nye sæson, den svære toer, som man plejer at sige. Hvad er målsætningen i Vandløse IF for den kommende sæson? Jamen, den er den samme, som den er for næsten alle hold, ikke? Altså alle vil med i det her oprykningsspil, og det er også vores målsætning at komme med i oprykningsspillet. Altså blive sekser i grundspillet, eller minimum sekser, ikke? Men det bliver svært, det bliver rigtig svært. De andre hold, de kender os lidt bedre. Vi har mistet nogle profiler, og det er ikke bare sådan lige til at komme med i det her. Men det er klart en målsætning, og lad os nu se, når vi kommer frem til vinterpausen, hvordan det hele det ser ud. Så forhåbentlig så kan vi spille med om det.
Og nu er det så Slagelse, vi har i første kamp på søndag. Der har været meget snak om, at de nærmest kunne miste et halvt hold, fordi der var en eller anden, der ikke var der mere, som ikke havde en bil mere, eller noget i den retning. Der var meget snak om det. Hvad forventer du af, vi mødte jo Slagelse i vores sidste kamp på udebane der i grundspillet, og fik det resultat, vi skulle bruge. Hvad er det for en forventning, du har til det Slagelse-mandskab, vi skal møde på søndag? Jamen først og fremmest, så er Slagelse det sådan hold, eller os og Slagelse ligger rigtig godt til hinanden. Vi spiller nogle meget, meget tætte kampe. Også nogle kampe, hvor der bliver scoret mål. Minimum to, tror jeg, der er blevet scoret i de sidste 3-4 opgør. De har mistet nogle spillere, men de har altså også fået nogle rigtig dygtige offensive kanter ind, som helt sikkert vil volde os problemer. Jeg håber selvfølgelig, vi går derned og får point, og det kunne være rigtig fint at få tre dernede, ikke? Men det bliver en svær kamp. Her til allersidst. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi gerne vil have flere mennesker på lægterne. Så hvis du lige skal prøve at sælge Vanløs IF og vores måde at spille fodbold på 30 sekunder, hvad skulle den sales pitch være for at få endnu flere tilskuere på lægterne her? Ah, men kig på vores sæson sidste år. Og der er ikke nogen tvivl om, vi gerne vil præstere, som vi gjorde sidste år. Hvis vi kan det, så tror jeg også på, at der kommer endnu flere, end hvad der er kommet. Og vi kan jo håbe på, at kampe som både Brøndshøj og Frem kan være med til at få folk til at komme, og også at komme ugen efter, ugen før, så det kan blive sjovt at være Vanløse fan. Tak for tiden, og god sæson. Ja, tak lige meget.